Hvordan mærker du, at du ikke bliver set? Jamen, at der ikke var nogen... Altså, der var bare ikke nogen som helst interesse for mit bud, eller min synsvinkel, eller der var ikke brug for, at jeg blandede mig. Der var ikke, der var simpelthen ikke plads til, at det, jeg havde at komme med i en leg, eller det, jeg havde at komme med i en snak, at det havde nogen betydning. Altså, det var jo meget... Jamen, det var jo bare meget sådan en følelse af, at det, jeg havde at byde på, det var der ikke nogen, der ville have. Det var der ikke brug for. Det var der, altså det, og et eller andet sted, så føles det meget uretfærdigt. Fordi jeg følte jo meget, at jeg var en sød pige, og at jeg havde sjove ting at sige, og at jeg havde, jeg kunne en masse ting. Jeg var smadret god til diktat, og hvad det hed alt sammen, ikke? Og derfor så føles det utrolig uretfærdigt, at de mennesker, man er omgivet med, de bare ligesom skubber en til side og ikke vil høre, hvad man har at byde på, eller hvad man har at sige, at man overhovedet ikke kan få plads til at blive set. Det var meget ubehageligt. Virkelig ubehageligt. Og meget svært at forstå. Det er stadigvæk meget ubehageligt, faktisk. Og jeg forstår det faktisk stadigvæk heller ikke. Jeg synes jo stadigvæk, at jeg er et meget sødt menneske med en hel masse byde på. Det er du også. Så er du fast i den. Nå, i dag er det jo ikke noget problem. Der er der heldigvis en masse mennesker, der har opdaget det. Ikke? Men det var eddermame mærkeligt at være 6, 7, 8, 9 år gammel. Og ligesom ikke kunne komme igennem lydmuren. Altså... Det var virkelig det var hård kost, vil jeg sige. Og man kan jo bare prøve at lege legen. Altså, jeg tror en masse klasser ville det være lærerigt for børn at prøve at lege den leg, at de næste halve time, der lader som om du ikke eksisterer. Du må gerne prøve at tage kontakt, og du må gerne prøve at komme med i lejen, og du må gerne prøve alt muligt, men vi har bare besluttet os for, at du er luft. Det betyder ikke noget for os. Vi hører ikke, hvad du siger. Vi ser dig ikke. Altså, det kunne godt være børn. Flere børn kunne lære noget af den oplevelse, fordi det er stærkt ubehageligt at være usynlig.